fars egne øjne. Jule og troldeståhej, og velkommen i Troldehulen. Er det ikke frygteligt, så meget folk enten smider eller glemmer i skoven? De Troldehulen var nogle skovsvin. Du kan tro, jeg har fundet mange mærkelige ting herude. Se, hvad jeg har fundet i dag. Hvad må det kan være? Der er mange knapper, og der står også skrevet nogle ord. Det er måske en julegave til en eller anden. Må det skulle være til mig? Der står ikke rigtig nogen navne på. Kan du se, hvad det ligner? Hvad sagde du? En radio? Ja, det er det vist også. Og det må være en gammel model. Her står FM. Flemming Madsen. Ja, så er den gammel og god. Bare jeg kunne få den til at sige noget. Det kan være, der er andre, hvad er det nu, det hedder? Badementer. Næh, hør. Det er måske en gave til mig. Det er nok en klokradio. Det er nok fra des ringer, vi spiller. Med Jørgen Skifting. Han knap. Nu siger den noget. Tak for det, den går igennem. Og hør. Lyder det ikke som om, det var Skinhead O'Connor? Eller er det dig, Tiptrolol, der har ømme tæer? Næh. Hør, det er julemusik. Det er lige, hvad jeg har lyst til. Og jeg har for også lyst til at kravle ned og se til edderkoppen Julius, og se, hvor mange dage der er til jul. Jeg kan en kalendersang, den synger jeg på hver gang jeg tæller dagene til juleaften. December kan være lang, hør min kalendersang. Der er 13 dage til juleaften. Ja, 13 dage til juleaften. Ja, der er Troldehul mig ikke mange dage til jul. Julius synes, det er 13 at skrive nye tal hver dag. Det er måske derfor, han er kommet til den 13. dag. Se, jeg har allerede lavet min juleklejne. Jeg laver bare en stor klejne hvert år. Det er da smart, ikke? Ikke noget med en hel masse små. Nej, det er alt for besværligt. Bare en stor, det kan vi trolde godt lide. Skal vi se, om der er sket noget nyt i mit troldegalleri? Ja, der er rigtig gang i juleposten, men nu skal vi se tegnefilm. Chrysanthemum ad libitum, trolde delirium, petroleum maximum, trollerix fluidum, linoleum minimum, tomater og flødeskum. Episode 11. Den magiske skalpel. Hvad vil du? Hun burde være her nu, synes du ikke? Jeg begynder at blive bekymret. Hvad siger du, min ven? Sagde du noget? Jeg kan ikke lege med dig nu, jeg læser. Jeg sagde, jeg er bekymret for min søster. Christi burde være her nu. Ja, var det virkelig nødvendigt at invitere hende på besøg? Ved du hvad? Min søster er da så sød. Det vil jeg. Hov, lyset er ved at gå ud. Jeg må hellere skifte det. Henter du lige et nyt? Nej, jeg har et lige her. Hvad er der i vejen? Brændte du dig? Nu vi snakker om din søster. Hvad kommer hun egentlig for? For at ledsage sit barnebarn. De skal hente alle tiders hemmelige bog fra slottet. Godt, nu kommer de. Vores hemmelige bog består af 7 bind og bliver opbevaret på et slot i 300 år. Derefter bliver de 7 bøger bragt til et andet slot, hvor de er i andre 300 år.
Lover du at bevogte bogen? Det lover jeg. Alle mandlige nisser får en kopi af bogen. Når de fylder 75 år, drager de til slottet, ligesom Kristis barnebarn. David! Kristi? Goddag, hvor er jeg glad for at se dig igen. Det må du undskylde, du slap fra mig. Alt forladt, lad os sætte os ned. Mange tak. Jeg ser, du er ved at læse, David. Det er en bog om medicin, hvordan man kurerer frygt. David, Kristi har en gave til dig. Ja. Jeg er sikker på, at du vil kunne lide den. Mange tak skal du have, Kristi. En skalpel? Jamen, det er jo lige. Hvor er den fra? Og min mand havde den med hjem. Langt væk fra Himalaya. Havde han den med fra Himalaya? Ja, den er derfra. Aha. Så ved jeg, hvad det er. Det er en ægte sølvskalpel. Hvad er det, David? Tja, denne skalpel er en nøjagtig kopi af en, som har tilhørt mine forældre i generationer. Så hent den, så sammenligner vi dem. Min blev stjålet for flere år siden, men nu ved jeg, at den er i Himalaya. Jeg tror, jeg vil besøge Mahabir Pandai. Jamen, det er så langt væk, skat. Ja, det er meget langt væk. Det er derfor, jeg tager afsted. Se Swift, Everest og Annapurna. Se, hvor smukt her er. Hvad var det? Det er imponerende. Hvad, Swift? Det er en lavine. Hurtigt, lad os komme væk. Kom du noget til, Swift? Der er den. Det er vogteruglen Habib. Han er her snart. Du skal ikke være bange, Swift. Det er min ven, munken Mahabir Pandais vagtpost. Goddag, Habib. Det er en fornøjelse at se dig igen. Jeg vil gerne have, at du fører mig til Mahabir Pandai, men lad mig først præsentere dig for min ven, Swift. Swift, det der er Habib. Habib, det er Swift. Læg dig ned, Swift. Vis os vejen. Kom med mig ind, Swift. Jeg ventede dig, David. Dit besøg glæder mig meget. Jeg er også glad for at se dig, Mahabir. Jeg har brug for din gavmilde og venlige hjælp. Det er derfor, jeg er kommet så langt. Godt. Hvordan kan jeg hjælpe dig? Ved at finde en skalpel, som har tilhørt mine forfædre. Jeg skal gøre, hvad jeg kan, så du kan genfinde din skalpel. Jeg vidste, jeg kunne stole på dig. Mange tak skal du have. Du skal ikke takke mig, kære David. Det er altid en fornøjelse at hjælpe sine venner. Lad mig vise dig mine magiske spejle.
De er fremstillet af klippekrystal, taget fra vores høje Himalaya-bjerge. Du skal ikke være bange, Swift. Det er bare dig selv. Det er fordi, der er så mange spejle, at du ser dig selv så mange gange. Mine forfædre har brugt 5.000 år på at bygge hele dette rum. Det er utroligt. Pragtfuldt. Hvad skal det her bruges til, Mahabir? Med dette spejl kan jeg se, hvad der foregår lige nu et hvilket som helst sted i verden. Hvilket som helst? Det er rigtigt. Se selv, David. Jamen, her er jo kun os selv. Vent lidt. Du er en meget utålmodig nisse. Se nu. Jeg har ikke noget imod, at min svigerinde bruger mit badekar, men at bruge min langskaftede børste er for galt. Det vil jeg ikke tillade. Jamen, jeg tror ikke, det var det, du kom her for, vel? Næh. Til at begynde med vil vi bruge det spejl, der kan vise den fjerne fortid. Det må kunne vise os, hvor den rigtige skalpel er, og hvem der stjal den. Nu er ikke så utålmodig. Lad os gå hen til spejlet. Placer skalpellen forsigtigt op ad spejlet. Nu vil spejlet fortælle os, hvor den ægte skalpel er henne. Du godeste. Hvor mærkeligt. Det var vist det forkerte tidspunkt. Det er med kongens tempel. Der er ingen tvivl. Dine forfædres skalpel er i det tempel. Jeg forstår bare ikke, hvordan den havnede der. Ingen har brugt det tempel i mere end 1000 år. Det er forladt. En eller anden har bragt den derhen. Men mine spejle kan ikke fortælle, hvem. Jeg finder den hurtigste vej derhen. Her i nissernes hemmelige kort. Det ser ikke ud til at blive noget problem. Jeg er ked af det, Mahabir, men jeg må se at komme afsted. Mange tak for din hjælp. Mange tak, Mahabir. Det var så let, min bedste David. Farvel, David. Du ved, hvor du kan finde mig. Farvel, og have det godt. Hvor er varmt. Det er farligt at krydse floden med den strøm. Du må hoppe fra sten til sten, Swift. Et sidste hop, så er vi på den anden side. Det må du undskylde, flodhest. Vi troede, du var en sten. Vil du måske hjælpe os over floden? Tak for det, bror flodhest. Mange tak.
Mange tak for alt, hvad du har gjort for os. Farvel. Lad os så komme afsted, Swift. Den vej. Tag det roligt, Swift. Vi er der snart. Sikke dog en pragtfuld natur, hva'? Kom nu, vi skal videre. Rolig, Swift. Vær ikke bange. Se, det er bare en stenstøtte. Kom nu. Der er Mekongs tempel. Hop! Du bliver her. Jeg tror ikke, det varer længe, før jeg er tilbage. Hop! Hvor er det stort. Det er et gigantisk tempel. Jeg håber ikke, de har set mig. Nu ved jeg, hvorfor det er så varmt. Templet er bygget på toppen af en vulkan. Så du er kommet efter dine forfædres skalpel, hva' David? Den har jeg, for det var min far, som stjal den. Uli, aflever den med det samme. Jeg er læge og har brug for den. Den kan du ikke bruge til noget, når du er død, og det er du lige om lidt. Se der. Nogle af dine venner er her for at modtage dig. Edderkopper. Din kujon, giv mig så den skalpel. Sig mig, hvorfor vil du så gerne have den igen? Fordi den tilhører min familie, og desuden har jeg brug for den til at operere med. Du kommer til at fortryde det her, Huli, det lover jeg dig. Hør her, David, hvis du er læge, så ved du også, at edderkoppen skifter dødeligt for næser, ikke sandt? Du har ikke vundet endnu, Huli. Den, der lærer sidst, lærer bedst, ved du nok. Hvad siger I så? Åh! Nu er jeg på den. Den knækker vist snart. De kommer fra alle sider. Det kan jeg bruge. Fjols, det nytter ikke at prøve at slippe væk. Det er noget, du tror. Kravl op og dræb ham. Det vil du komme til at fortryde. Kujon!
dig, jeg hader dig, jeg hader dig. Griner du af mig? Du kan bare vente dig, kan du? Kom herover, helt, hvis du tør. Endelig har jeg fået den rigtige skalpel tilbage. Nu har jeg dig endelig. Slip mig så! Nu smider jeg dig ned til edderkopperne, David. Hvad er der i vejen, Huli? Kom og fang mig! Håndtag til lavaen. Han får vulkanen til at gå i udbrud. Her er jeg, og jeg har fået skalpellen tilbage. Hop! Hop! Lad os så komme afsted, Swift. Nej, Swift, sæt mig af først. Bare rolig, det var lysepulverets skyld. Slitsvejs.
Her slutter nisserne for i dag. Men de kommer igen i morgen, hvis du har lyst. Det har jeg. Så jeg har i morgen lige på slaget. Dut! Der er kommet flere postkort og breve med tegninger. Det hænger herovre i Trolderiks kunstudstilling. Skal vi se lidt på dem? Jeg bliver altså her i sengen, for mit ene ben det er allerede begyndt at sove, og jeg kan ikke nænde at vække det. Har du fået lyst til at tegne eller male et billede og få det hængt op her i Troldehulen? Så læg mærke til adressen. Den kommer lige efter, jeg er faldet i søvn. Det er så dejligt at se på noget smukt, eller noget man godt kan lide, inden man sover. Tibolmor, hun har selv været kunstner engang. Hun var også inviteret til kunstnerkarneval i København. Til et karneval, der skal man jo være klædt ud, ikke? Det var hun ikke. Nej, alle troede, hun var klædt ud som trold. Så hun vandt første præmien for den morsomste påklædning. Det tror der pokker, ikke? Hun så troldehund med frygtelig ud. Hun havde selvfølgelig taget på cykel helt hjemme fra vestkysten, så både hornene og håret strittede. Og så havde hun taget et stort Lolita-ternet tørklæde over skuldrene, sådan så man ikke kunne se hendes rygsæk. Så de troede alle sammen, at hun var pukkelrykket. Nej, de glemte aldrig Tiptroldeolmor. Så hun får julekort hver eneste år fra en af de andre kunstnere. A. Nolde, tror jeg, han hed. Nå, men nu er det blevet sent. Godnat så længe. Nu er klokken blevet mange. Snart er lejen og dagen forbi. Alle børn skal, inden de sover, lytte til min godnatmelodi. Når jeg lægger mig i seng, tænker jeg på dagen, der gik. Men det var sjældent ret længe, før jeg drømmer om nattens mystik.